dag der skal vi snakke om den her fisk. Og hvis man ikke ved, hvad det er, så er det en torsk. Og det er ikke, fordi vi helt sådan specifikt skal snakke kun om torsken, men vi skal snakke om torskearter og torskefisk. Fordi vi skal nemlig kende torskefisken, og vi skal lære, hvad vi kan bruge netop den her fantastiske spise til. Der er nemlig rigtig, rigtig mange ting, man kan gøre med en torsk. Og jeg kan godt tænke mig, at vi prøver at kigge på nogle af de muligheder, der er, når man står med en hel fisk. Jeg tør jo sige, ud fra den her fisk her, der kan jeg faktisk lave 4 forskellige retter. Måske 5. Og i dag, der går det jo så meget ud på, at vi skal huske at bruge de ressourcer, vi har, og bæredygtighed. Og når man snakker bæredygtighed og ressourcer, så skal man også huske at udnytte sin madvarer. Og det vil jeg prøve at vise jer her. Nu skærer jeg fisken, og som I kan se her, så har jeg helt bevidst ikke brugt nogen af de redskaber, vi normalt bruger før. Fordi det handler nemlig også om, at når man står hjemme i køkkenet, så kan alt altså lade sig gøre med ganske, ganske få redskaber. Så vi behøver ikke en filetkniv, vi behøver ikke en termomixer, og vi behøver heller ikke en frityre for at lave god mad. Og den kan man så vælge egentlig at tilberede, som den er helt. Man kan stege den på skinnen, som den er her. Men det, jeg godt vil vise jer i dag, det er, hvordan man netop udnytter torsken til sit fulde. Der kommer 2 fileter på den, det vil sige, der kommer en på den anden side af fisken også. Og det, vi skal arbejde med de næste par gange også, det er faktisk alt det, jeg skal af her. Folk har en tendens med at sige, at de ikke kan lide fisk, fordi der er ben i, og det må man ikke. Det handler faktisk kun om den her lille streg her i midten. Og det varierer lidt fra torskefisk til torskefisk og andre fisk, også makrel og laks og sådan noget. Men nu på torsken her, man tager de fingrene og fornemmer, hvor langt de går ned, og så lører man en snit sådan her på begge sider. Således skal det herfra. Nu er det her stykke fisk fuldstændig benfrit, så det vil sige, at man kan servere den her filet, som man gerne vil til sine gæster. Men det vi skal arbejde med, og det der er rigtig interessant, når vi snakker torskefisk, det er, at vi har faktisk ud fra det her 3 punkter, vi kan gå i gang med. Der er bugstykket. Der skal vi lære at lave frikadeller. Der er nakken her. Den er rigtig, rigtig god til at bruge i ovnen. Vi skal lave en ceviche med den. Der er halen her. Den skal vi lave fish and chips med. Og så har vi nok faktisk det allervigtigste, fordi igennem den her proces, der har vi også de her fiskeben, og vi har en masse endestykker af grøntsager. Så imens vi leger med maden, så laver vi også lige en fiskefond. Og det er det, vi skal bruge tiden på her de næste par uger. Simpelthen at kigge på, hvordan udnytter vi vores fisk allerbedst. Kender du den her fisk? Det tror jeg ikke, du gør. Og jeg siger heller ikke, hvad det er. Men det kan du lære. Kend din fisk til ved Aarhus. Ses vi? Det tror jeg nok, vi gør.